Vi er på Hotel Aria i Las Vegas i dag, og her har man sådan en smart multifjernbetjening, der styrer alting i værelset. For eksempel kan man sætte en alarm, og man kan sætte temperaturen, og man kan lytte musik og det ene eller andet. Og så kan man også tænde og slukke for lyset, og man kan åbne gardinerne. Så hvis jeg for eksempel lige prøver at åbne gardinerne en gang. Jeg kan prøve at se herover. Så åbner den gardinerne, og så kan man se den fremragende udsigt. Det er flot, hva'? Las Vegas Strippen er lige om på den anden side, så den har vi desværre ikke udsigt over, men vi kan se en masse spændende ting herude. Derudover så kan den der smarte fjernbetjening også styre for tv'et og for badeværelsesbelysning, og den kan styre alting i lokalet. Det er både godt og skidt, fordi den er faktisk ikke særlig smart, når man skal skifte ting på fjernsynet. Så jeg vil demonstrate. Nu vil jeg godt se tv. Så vil jeg godt se en bestemt kanal. Og så skal jeg på den her knap. Og så skulle tv'et gerne starte. Ja, there we go. Sådan. Og så trykker man på OK. Og får et billede op i fuld skærm. Det er lidt noget bøv. Der er også sådan en gammeldags fjernbetjening her, hvis man sådan hellere vil det. Men det er meget fedt det der, at man kan sætte den til at blive vækket om morgenen, hvor den så trækker gardinerne fra og tænder lyset på et bestemt tidspunkt, eller tænder fra radioen eller noget. Nu er det så gået koldt, eller nej. Jeg kan også sætte temperaturen, som sagt. Lige nu er der for eksempel 34 grader udenfor. Ja, det er vist det. Jeg skal måske også lige vise værelset lidt. Stor seng, Janni der tør hår i baggrunden, der er en masse larm. Meget pænt værelse. Jeg skal forestille dig 5 stjerner, men så imponeret er vi nu ikke. Vi har både på 4 stjerner, der er lige så gode. Og herover alt vores brod. Og her kan vi se en breakdansende and. Ja. Der er sådan en fin entré. Masse skabsplads. Så Janni der tør hår i badeværelset. Kan du sige hej til folkene hjemme i Danmark, Janni? Hej folk hjemme i Danmark. Det var en bedre modtagelse end sidste gang. Det er sjovt i badeværelset, man har først bruseren, og så et badekar bagefter. Det burde give lidt ekstra rengøring, men nu er man til judge. Anyway, Las Vegas.